Hotel D'Angleterre i hjertet af København. Det er her en af årets helt store mediefester, Billed-Bladets TV-guldfest, finder sted. Det er 25. gang, at Danmarks royale ugeblad står bag begivenheden, og jubilæet, 25 års jubilæet, blev markeret med en særlig fornem fest. Vi var til stede foran Hotel D'Angleterre på Kongens Nytorv, da gæsterne gjorde deres entré. Claus Elling, Billed-Bladet her. Du er klar til endnu en guldfest. Ja. Hvordan skal du markere dig i aften? Jamen, det bliver noget med at danse på broerne, som så vanligt. Sara Grynevald, du ser fantastisk ud. Hvor er din flotte kjole fra? Min meget smukke kjole, den er fra H&M. Et eksklusivt nyt, en ny linje, de har lavet. Og hvad med, det havde jeg ikke regnet med. Det havde jeg ikke regnet med. Det ligner en million, men de er jo også dygtige i H&M. Tak. Og hvad med tasken? Min taske har jeg faktisk lige fået af min sindssygt dygtige stylist her, og den er fra Belzac. Og der kan ikke være særlig meget i den, men den er ret pæn. Og min jakke her, den er fra Sand, som jeg jo virkelig godt kan lide. Ida Wohler, du skal til Billed-Bladets guldfest, og du er klædt på til fest. Hvad er det for noget design, du bærer i dag? Det er Isabel Marant her, og så er det Bruns Bazar her. Så er det nogle smykker fra en dansk-israelsk guldsmed, smykkekunstner, der hedder Orit El Hanati. Det er stort set det, tror jeg. Ja. Tak. Michelle Belesch, fortæl os lidt om dit festdress. Jeg kan sige, at det er simpelthen kreeret af designeren Lasse Spangenberg, som har brugt mange timer på at sidde her og sy den her fine kjole. Og frisyren, du kommer med, den er også særlig smuk. Hvem har hjulpet dig med håret? Tak skal du have. Det har min make-up-artist Lili Marlene Rasmussen, som har siddet med en lille smule snyd og sat mit hår. Line Baun-Danielsen, sidste år, der havde du en særlig vidunderlig frisyr, og det ser godt ud igen i år. Hvem har hjulpet dig? Det er min hårman, det er Thomas Bickham, som får lov til at lave hår og make-up, uden jeg ser, hvad der sker. Så jeg har lige fået det glatte klip her, og vi er blevet enige om, at jeg er Emil Thorup i en kvindelig udgave. Men så er der lige det med kjolen. Lige præcis. Og den er meget feminin, det er fra Lasse Spangenberg, og ja... Han har valgt skoene til mig, og det hele, så jeg ligesom mixer lidt maskulin for oven og lidt feminin for nede. Eva Harlau, fantastisk, vidunderligt look. Fortæl om det. Det er Elsa Adams, der har lavet kjolen, og så har jeg fine smykker på fra Ole Lynggaard, og en taske med fra H&M, som har lavet sådan en exclusive linje. Så fint er det i aften. Tak. Cecilie Bæk, du er nomineret i en af kategorierne. Hvad er dine forventninger til, hvordan det går i aften? Der hviler en anden forbandelse over mig. I de 12-13 år, jeg har været vært, der har simpelthen været nomineret til så mange priser, men aldrig nogensinde fået en. Så jeg plejer at skrue forventningerne helt ned, fordi det sker ikke. Det ville være dejligt, hvis det gjorde. Billed-Bladet. Danmarks royale ugeblad.